Jeg synes godt om Andrew Tate og hans budskaber. Jeg ser Andrew Tate som en helt åbenlys kvindehader. Ja. Slap, slap, grab, choke, shut up bitch, sex. Dags. Hej. Jesper. Sebastian. Sebastian. Den her diskussion, vi skal have i dag, altså jeg håber, at vi kan have en stille og rolig samtale om, hvad det er for et behov, han dækker. Jeg er meget klar over, at de ting, jeg siger her, når jeg provokerer langt størstedelen af mennesker. Andrew Tate er en kvindeundertrykkende mandsjournalist. Der er vi sgu uenige. Jeg har næsten lyst til at spørge dig, hvorfor du ikke synes det? Jeg synes ikke faktisk, han siger noget, som er kvindeundertrykkende. Jeg tror, det der gør egentlig, at han bliver kaldt kvindeundertrykkende, det er, at han siger, at kvinder de er gode til det her, og mænd de er gode til det her. Og jeg synes tit, det der bliver taget ud, som at det er så kvindeundertrykkende, fordi at i og med at sige, at den ene er god til noget, og den anden er god til noget andet, så siger man også, at de er dårlige til noget. Flere gange har han jo sammenlignet kvinder med ting, for eksempel. Med sko, med biler og sådan noget. På en eller anden måde er det lidt at gøre dem til mindre end, eller gøre kvinder til mindre end mennesker, på en eller anden måde, synes jeg. You're in competition with the entire world. Everyone wants to escape. You cannot be lazy. Det er naturligt, at manden beskytter kvinden, fordi han er fysisk stærkere end hende. Jeg bliver irriteret over, at man altså i sådan et udsagn går ud fra, at manden automatisk er stærkere end kvinden, ikke? Mænd er fysisk stærkere end kvinder som udgangspunkt. Mm-hmm. Og hvis jeg går ude på gaden med en date eller en kæreste eller noget, og der kommer nogle mænd for at overfalde os, så bliver jeg nødt til at kaste mig ind i det overfald, for at hun kan slippe væk. Mm-hmm. Men hvad er det for en verden, ikke? Det bliver som om, at det som vi skal være, det er, at vi skal være den her beskytter, den her gorilla-lignende makker, der bare render rundt og bliver sådan lidt hovedløs. Mm. Det synes jeg sgu ikke godt nok. If she loves you and likes you and doesn't respect you, she will not have sex with you. I have women who respect me and fucking hate me, but they're here every time I call. Vogue-ismen har taget overhånd. Der tror jeg sgu, jeg bliver stående i midten. Jeg mener, at nogle af de her ting, de bliver taget for langt ud. Altså hvad for eksempel? Det er blevet okay at tale ned til mænd. Men vi må ikke rigtig pege fejl ud hos kvinder. Mm-hmm. Manderollen er blevet sådan lidt degraderet til et eller andet, der ikke eksisterer, føler jeg næsten. Der er ikke en manderolle længere. Sådan, mænd er her bare. Sådan tror jeg, der er mange mænd, der føler, at de har det. Og grunden til, at jeg stiller mig midten, er fordi, at jeg synes også sådan set ofte, at der kommer til at mangle nogle nuancer. Og jeg mener ikke, at sådan en svær opgave kan løses på sådan en relativt nem måde, som jeg synes, Andrew Tate kommer med, for eksempel. Det er ligesom ikke bare en håndbog. Der skal ligesom nogle dybere samtaler til, og nogle svagere samtaler. Og nogle samtaler, som primært bare handler om mænd, og ikke så meget om mænds relation til hverken hurtige biler eller kvinder, sådan set. You are the only person who can make this work, and you're also the only person who can fuck this up. Mænd og kvinder er helt ligestillede i 2023. Hvis vi tager den vestlige verden, synes jeg faktisk, at der er sket et skift. Jeg synes, i langt de fleste rettighedsfronter er kvinder over mænd. Der er i hvert fald, kan vi blive enige om, et behov for ikke at se alt for sort-hvidt på det her. Ja. Selvom man stiller to parter op over for hinanden. Ikke? Snakken i dag har fået mig til at ændre holdning på nogle punkter. Altså, det kan man jo ikke sige. Selvfølgelig, nu har jeg mødt dig, jeg er vokset en smule som menneske og så videre. Det har da været pisse hyggeligt. Altså, i mine øjne er meget af det, jeg er sgu næsten nødt til at sige alt, at det Andrew Tate står for, bare for primitivt. Altså, det bliver for neandertaler. Det vi har brug for, når vi skal definere et mandebegreb, det er, at det ikke må blive for snævert. Altså, man kan sidde i sådan en fucking flot suit, og man kan sidde med en idiotisk lyserød hat på samtidig, ikke? Ja. Det kan man sgu godt. Men vi mener jo, hvad vi mener. Ja, klart.